Hej YouTube. Jeg spiller Happy Wheels, min første episode, og I kender mig sikkert fra alle mine andre videoer på nogle andre kanaler. Så skal vi spille Happy Wheels. Jeg har prøvet det før, så ja, lad os komme i gang. Den her bane, den er ny, har aldrig prøvet den. Den er lidt underlig. Der døde jeg. Det er ikke sikkert, jeg lige kan finde ud af den. Jeg skulle måske ikke den vej. Tag drengen. Okay, man kan ikke mere. Dræb mig. Okay, den kunne jeg ikke helt finde ud af. Prøv lige den der. Har jeg godt nok heller ikke prøvet før. Det er Pokémon og legetøj. Det er Pokémon. Det er Pokémon. Pokéball. Pikachu angriber. Farlig Pikachu. Lidt underligt. Ej, okay. Intet af alt det her giver mening. Vent. Jeg er en lille Pokémon. Spore Dims. Damn son, you late for Pokémon Adventure? Sikkert. Jeg ser faktisk ældre ud end dig. Jeg har underkøbet en søn. Pokéball. Wow! Oh my god, man. Ja, det er måske et chok. Af med drengen. Ja, så ligner jeg med en søn. Hold jer væk. Det skete ikke. Okay, den der bane kan jeg ikke finde ud af, men jeg prøver den der limbo noget. Hvad er limbo? Limbo? Nå ja, det kender jeg godt. Det er noget vildt film eller spil, det kan jeg ikke huske. Ej, stinket, mand. Stinket. Nu er jeg stinket til det her. Yes, man. Wow, det var måske en fælde, der skulle prøve at slå mig ihjel, men det virker ikke. Ja, videre. Wow, spooky. Au. Ned. Eller af. Det bestemmer man selv. Ja, I skriver en description, hvis I skal lave mere af det. Så selvfølgelig, spiller jeg ikke de her baner. Det er bare lige for at vise spil, hvis I ikke kender det. Så er det militær nu. Dø, dumme dreng. Han faldt ikke ned. Ham der, han kom til skade. Lol, han... Ups. Lol. Han blev vist knust. Hun tog et billede af det. Ui. Dumme dims. Okay, klovnefyr. Smooth. Det var overhovedet ikke med vilje.
bogstaveligt talt, det var det ikke. Min arm er væk. Derfor bløder jeg. Hvad så tykke? Kan jeg vide, hvem den ramte? For lige, jeg gætter på det falsk. Prøv at se, han ligger der med isvaffel og sådan fået en vandmelon i hovedet. Jeg gætter på det ikke er blod, der ligger ved sådan af, men mere saft fra vandmelonen. Nu ved jeg det. Gallop! Funny man. Selvfølgelig så vil jeg ikke vise jer det her. Der vil jeg vise jer dem herinde. Og jeg vil selvfølgelig også vise jer nogle af mine egne. Jeg er så ikke særlig god til at lave det. Jeg viser jer lige hurtigt min nyeste. Man kan kun klare det med ham her. Jeg kalder dem hardcore game. Fordi det er nemlig hardcore. Underligt nok. Og det der havde jeg nok skæret. Det er mega svært det her. Du mister jo helt klart nogle menneskedele. Den her, den skræmmer folk. Du bliver overhovedet ikke ramt af den, lige meget hvordan du ligger. Ja. I kan se, at jeg ikke er så god til at lave baner. Jeg laver bare sådan en bane for sjov. Wow. Hvad gik det ud på, mand? Stinkede, og hvad sker der egentlig for det gjorde, jeg sagde af, da min fod røg af på et ben, der allerede var faldet af. Jeg kan ikke finde ud af det der, hvad den hedder. Og så har jeg viser min Airphone her. Der kan du kun være ham der. Og se, så har jeg bygget det der, så det mener man skal give slip. Det er rimelig svært, men man kan gøre det. Jeg har klaret det. Det er rimelig svært. Ja, det kan I se. Okay, jeg giver op, mand. Lige Dead Space, det kan man være lige den, man vil. Men rekord, det er med ham her. Den bedste af alle rekorderne, det er med ham her. Au. Jeg klarer det! Ej, prøv at se, hvis jeg trykker her, den er på sådan cirka 3 sekunder. Den der på 3,1 sekunder, den er rimelig vild. Jeg er rimelig vild til den her, det her. Så vandt jeg. Rimelig vildt. Jeg prøver lige at tjekke, hvordan de andre ser ud. Jeg tænker bare kun en. Boom. Og hans overkrop og det hele ryger af med, når han falder ned. Jeg er glad for, at der er nogen, der gider at prøve mine ting, så jeg giver dem 5 stjerner. Ja. Det var det, jeg havde at sige, så ses folk.